Hej og velkommen til Letvognsteknik. I dag vil jeg vise, hvordan man undgår fejl med overheat glykol failure på en Alte 3030 i en pionervogn. Det er en Scanvogn pionervogn, og du kan se her, at vi kører 2 zoner. Og det er fint, at vi kører 2 zoner, men den har desværre kun én pumpe, det vil sige, at det er derfor, vi en gang imellem oplever en fejl, der hedder glykol overheat. Så går du i menu, så her ved toppen, trykker du systemkonfiguration, tryk her, og så ser jeg 2 zoner. Der er sat 2 zoner til. Trykker vi her. Det er ikke installeret på denne model. Og så trykker du menu og menu. Så har vi en zone i hele vognen. Og så skulle der helst ikke opstå den fejl med glykol overheat igen. Tak fordi I så med. Hej.